Hej. I dag der skal vi binde en senille orm. Og det er en børstormsflue, som jeg forventer mig en hel del af. Det er en flue, der er relativt simpel at binde. Og vi skal bruge lidt forskellige materialer. Jeg synes, den bedste krog til sådan nogle her, det er en classic krog fra Arix NS118. Og det er i en størrelse 4. Så skal vi bruge de her Spiked Slow Roller Tails fra Flyskins. Fedt produkt. Vi skal bruge noget SLF i fluorescerende rød. Vi skal bruge nogle hanehakler i lilla. Vi skal bruge noget af det her Body Stretch i brown. Vi skal bruge noget Palmer Senille i medium brown. Vi skal bruge noget monofil bindetråd. Noget rød bindetråd og en lille bitte smule non-led wire til lige at få fluen bare lige ned igennem vandspejlet. Vi starter nu med at sætte en krog i. Sådan. Non-led wire. En 7-8 tørn. Og som sagt, det er ikke ligesom andre typer af børstorme, hvor det er, at vi vil have den her jiggende gang i vandet. Det er det ikke. Det er udelukkende for lige at få den lidt ned i vandet. Børstormsfluer, det kan laves både utrolig simpelt, og så kan det laves mega bøvlet, og den her, den er nok lige et sted midt imellem. Men det, jeg faldt for ved den her, da jeg så en af gutterne fra Go Fishing havde lavet en variant af den her, eller min og vel en variant af deres, det var, at de havde brugt nogle materialer, der gjorde, at du fik sådan en bred flue. Altså, at du får bredden her. Og det vil jo sige, at i stedet for at få en flue, som arbejder sådan her, så får du en flue, som vipper sådan her. Og det er jo sådan en børstorm, den svømmer. Og så samtidig med de her Spiked Slow Roller Tails, som virkelig kan tåle til nogle fisketænder, så synes jeg, at du har den perfekte kombination. De her roller tails, de skal bindes ind i den spidse ende. Den anden ende, den er lavet sådan mere haleagtig til at rotere. Og jeg binder den ind ved den første spike her. Så lægger den ind ovenpå. Det er lige med at få den her sat godt fast. Så for den ligger lige ovenpå. Sådan. Og så skal jeg bundet alle mine materialer ind her for enden af. Jeg må undskylde, jeg er blevet lidt forkølet her. Og det lægger jeg bare ind ovenpå, og så folder jeg det ned om krogskiftet. Sådan. Og det samme gør jeg på undersiden. Lægger den indenom, folder den ned. Sådan. Og så binder jeg mit hakkel ind i spidsen. Og så skal jeg binde mit senille ind. Og det, der er det fede ved det her palmer senille, det er måden, det er spundet på. Det er som skabt til at lave både reje og børstorm med. Fordi det ligger på den ene side af tråden. Og hvis man ønsker at lege med nogle andre farver, så synes jeg, at den lille her er rigtig fed. Og den, der hedder medium tan, fed farve. Og der har jeg lavet nogle, hvor jeg har lagt et rødt hakkel ind, i stedet for det lille, som vi gør her. Og det ser også godt ud. Det, der også er lidt anderledes med den her flue her, det er, at jeg lægger en underkrop ind af noget rødt fluorescerende SLF. Og det gør jeg simpelthen for at få
en lille bitte smule fluorescens ind i fluen her. Og det er jo for, hvad kan man sige, at få et hugpunkt. Bare lige en lille ekstra ting for at være sikker på, at de ser fluen. Så bandt jeg min rib ind. Sådan. Og det er så her, at man kunne jo i princippet bare køre sin senille op og sit hakkel igennem, og så var det det. Men jeg laver lige et underlag af dubbing her. Og det er bare et helt, helt tyndt underlag. Og man behøver sikkert at gøre ret meget ud af, at det skal være kønt, fordi jeg kører både bindetråden igennem igen, og det bliver dækket fuldstændigt til. Børstumsfiskeri, det er absolut en af kystfiskernes prime time på sæsonen. Jeg synes, det er noget af det mest spændende fiskeri, man kan løbe i, og det er også på et af de tidspunkter, hvor vi ved med sikkerhed, at der er rigtig mange store fisk tæt på land, og det i sig selv, det gør jo ikke spor. Her hvor jeg bor, hvor jeg har både Horsens og Vejlefjord på begge sider, der har vi til tider noget helt ekstremt godt fiskeri efter børstorm. Og det er også derfor, jeg har en masse forskellige børstormsimitationer i min boks. Det er simpelthen for at være sikker på, at jeg står knivskarp den dag, det går løs. Jeg tænker også sådan en som den her. Den vil være en kanon aften natflue, fordi den simpelthen har den her volumen her. Og den her jiggende gang i vandet, det vil sige, at den kan jo både fiskes hurtigt og langsomt, og stadigvæk have en meget lokkende gang i vandet. Og de her spike slow roller tails, dem tror jeg helt afsindigt på. Også i åen Vejlå, hvor jeg har fisket. Første tur fik jeg fisk på en flue, jeg havde lavet med det. I egen side, hvor den simpelthen bare hang ned i egen side og roterede. Og det er jo ikke en, der giver fluen så meget ekstra vægt, og den bliver ikke våd og tung. Så det er bare en lille ekstra ting. Sådan her. Så kører jeg min senille igennem. Og cirka 2 mm mellemrum mellem hver tørn. Sådan. De folder det lidt fremad. Og så kører jeg lidt hækkel igennem. Og der vil man, uanset hvor omhyggelig man er, komme til at lægge en masse af de her senillefibre ned. Men dem redder vi bagefter. Lige nu så tænker du måske, hvad fanden er det der for en rodebutik? Men det bliver godt til sidst. Og I kan se her, hvorfor det er vigtigt, at det er et relativt lang hækkel, man kører igennem.
Det er simpelthen fordi, at det er en langskaftet krog. Og jeg gerne vil have mange tørn op igennem. Får den lige en tur her med børsten. Så får jeg lige dem, der er fanget ud. Sådan. Så tager jeg min dubbingbørste, tommeltotten ovenpå, og så trækker jeg dem ud til siden. Så jeg prøver at få alle dem, der er ovenpå og nedenunder med ud til siden. Sådan. Når man kører det her body stretch op igennem, så er det vigtigt, at man de sørger for, at det ligger pænt, og det gør man ved at holde det ind mod sig selv. Og så give den to løse tørn. Og så træk lige ned, så ligger den så ovenpå. Som I kan se her. Og så give den, det her det bliver ikke en flue, hvor du får et lille fint hoved, det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Så giv den et par gode tørn, der holder på det her body stretch, når du klipper det. Og det samme, det gør jeg på den anden side. Holder den ind mod dig selv. To løse tørn. Og så trækker den ind på midten. Og så giv den et par stramme tørn. Sådan. Og nu kommer vi til at smadre alt det fine, vi lige har lavet her, fordi nu vil jeg have fluen klippet. Og det vil jeg sådan cirka en centimeter ned mod enden her. Man kan lege lidt med bredden på fluen her, men jeg synes, det her det ser godt ud i vandet. Og I kan også se nu, hvorfor det er ligegyldigt, at det er nogle billige hakler, man bruger, fordi man massakrerer det fuldstændig alligevel bagefter. Sådan. Og så skal jeg have min rib kørt igennem. Og der har det sådan en 09, jeg bruger her fra UTC. Nej, jo, UTC. Det her body stretch her, det er bare et fedt materiale til alle typer børstorme. Det var Mads Schmidt fra Fyn, der introducerede mig for det. På en af hans børstumsvarianter. Sådan. Kør lidt rundt om monofiltråden. Og så skal der laves et hoved, og der er det vigtigt, at man virkelig får strammen godt til, så den kan holde til nogle tænder.
Sådan. Så får den lige noget sabbagap på de yderste 4 cm her. Sådan her. Senilormen. Med wiggle tail. Nej, det var så det, det ikke hedder. Roller tail. Sådan. Knæk og bræk.